Halvvejs, kom nu! Bliv ved! To, en, og pause. I gang om 3, 2, 1, kør! Kom nu! Fem, 4, 3, 2, og pause. I gang om 3, 2, 1, og kør. Kom nu. Hold tempo. 10 tilbage. 5. Kom nu, bliv ved. 3, 2, og pause. Gang om 2, 1, og kør. Kom nu, alt hvad du kan. Det var 5. Det var 10. 5 sekunder mere. Kom nu! 3, 2, 1, og pause. I gang om 3, 2, 1, og kør. Kom nu, alt hvad du kan. Det var 5. Det var 10. Kom nu. 5 mere. 3, 2, 1, og pause. I gang om 3, 2, 1, og kør. Kom nu, brug de skuldre. Det var 5. Kom nu, Mikkel. Det var 10. Kom nu, brug de arme. Ja, helt op, helt op, helt op. 5 mere. 2, 1, og pause. Vi går ind i det sidste minut. I gang om 3, 2, 1, og kør. Helt op med armene, helt op med armene. Helt op med dem, kom nu. Rigtig godt. Og 10. 5 sekunder mere, kom nu. Kom nu, kom nu. 2, 1, og pause. I gang om 3, 2, 1, den sidste. Kom så! Det var 5 sekunder. Helt op med dem, helt op med dem, helt op med dem. Og 10 sekunder gået. Sidste 10, kom nu! Helt op med dem, helt op med dem. 5 sekunder. 3, 2, 1, og done.